Jeg sidder jo her sammen med Louis, og vi skal egentlig lave et par film med ham nu her igen. Den første, den går ud på, at han skal lære kontakten og roen omkring det her. Det vil sige, han skal egentlig lære at kigge på mig for at få den her godbid. Jeg har en godbid her, det ved han godt. Så kigger han selvfølgelig på den, og for at den falder ned i flaben på ham, så skal han kigge på mig. Og det kan I se her, og det gør jeg jo ikke ved, at den er her, fordi så kigger han kigger jo kun på godbiden nu, han kigger jo ikke på mig. Så derfor flytter jeg den egentlig ud til siden. Så jeg kan se, at det er, at når han flytter sit hoved hen til mig. Og du kan se, der kom det lige kort hen. Nu venter jeg lige og siger ikke noget, så skal I se, hvad der sker. Der. Kan I se, så de opgiver ligesom, hey, hvad er det der får den her til at falde ned i flaten på mig? Det er, at jeg kigger på dig, Henrik. Så kan I godt se, nu kiggede han bare lige sådan hurtigt, og så fik han den hurtigt. Og det skal man jo egentlig vente lidt med. Så det, jeg forventer, det er, at han gør det samme som de fleste andre hunde. Han sidder og vakler med hovedet sådan frem og tilbage til mig. Kig på mig, kig på godbiden, kig på mig, kig på godbiden. Og det er jo noget at gøre med, at det er, at han ikke har den her tålmodighed nu. Men nu skal I se her, hvordan jeg gør det her. Der. Han vaklede faktisk ikke, og det var rigtig godt. Det var dygtigt, men nu prøver jeg lige igen. Nu prøver jeg det bare godt lidt sværere. Nu gør det med to godbidder. Nu har jeg en i hver hånd. En her, den og en her. Og så bevæger jeg dem lidt. Begge to, så han kan se, hvad for en skal jeg tage. Og han sidder bare og kigger på mig. Og det er jo fantastisk. Og det, hele det, vi godt vil opnå, det er igen det her med, hvad er det, der udløser, at hunden får det, den gerne vil have? Uanset hvad den vil have. Om det er vand, eller en anden hund, eller hvad det er. Så kig op på din ejer. Og det er den kontakt, vi gerne vil have. Prøv lige igen, bare fordi vi kan. Nu knækker jeg bare den her godbid, for det handler ikke om, at de skal være store. Jeg viser ham begge to, tager den ene herud, og tager den anden derud. Så bevæger jeg den lidt, for at forvirre ham. Bevæger den lidt. Ej, jeg vil gerne have den. Ja, det vil jeg gerne. Men hvad er det, der udløser, at der han får den? Det er, at han kigger på mig. Sådan, godt drej. Og så stille og roligt. Og så i stedet for at flippe fuldstændig ud nu her, fordi jeg er rigtig begejstret og rigtig glad og siger, åh, dygtig alt muligt. Det gør jeg ikke. Jeg er egentlig bare stadigvæk tager det roligt, fordi jeg vil gerne have, ej, det var godt dig. Jeg belønner jo sådan her, i stedet for, dygtig, og alle mulige andre, prøv at høre her, glem det, jeg kan simpelthen ikke have det. Fordi til sidst, så står vores hunde sådan her, og prøv at høre, man lyder som en idiot, når man står inde på torvet og siger, dygtig, altså prøv at lade være med det der hystade ting der. Slap af, det er jo ikke sådan, du er, når du ikke træner hund. Sådan er du jo ikke. Hvorfor skulle du så lige pludselig lave alle de her, dygtig, skabe sig ting for at få hundens opmærksomhed, eller så begynder den jo at hoppe og springe og alt muligt andet. Så det vil sige, lige så snart den har lavet øvelsen færdig, så begynder hunden jo at gøre sådan her, og det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker, at den gør det der, som den gør nu. Altså egentlig bare rolig. Så det jeg gør, det er, laver øvelsen, han kigger på mig, og han får lige en ekstra belønning, du ved, fysisk, for at vi er sammen, fordi han har jo det her med, eller havde jo det her med at springe op og alt det her. Jeg vil gerne have den her rolige fysik. Men sådan kan I træne det. Og det er kontaktøvelsen, og den skal vi bruge til, at det, er, at det udløser, at hunden får det, den gerne vil have. Så vi arbejder lidt videre med det, og så skal vi jo her senere ud og arbejde uden snor på, hvor vi skal til at arbejde i haven, for det er et af hans rigtig store issues, det er jo det her med, når vi går og arbejder i haven, og han er rigtig løs. Altså, det er en have, hvor 400 kvadratmeter. Vi har spærret af, skulle jeg sige, lukket inden, og så er det det. Men jeg træner videre med det her, det kan I også selv gøre. Så god arbejdslyst.